Kære feststemte gæster, kære prismodtagere, hvem får i vores mere og mere bogusynlige tider den afsindige idé at lancere et bogværk, der hjemme på kaffebordet fylder mere end to gammeldags telefonbøger, vejer som en kasse pilsner fra 70'erne og koster lige så meget som en græsslåmaskine fra Harald Nyborg i vore dage? Og hvem, mine damer og herrer, har siden udgivelsen i september 2011 haft den glæde at se, hvordan dette uhåndterlige bogværk, man omtrent må gå til fitness for at kunne fragte hjem fra boghandleren eller biblioteket, sælge som varmt brød i julehandlen og konstant ligge i toppen af landets bestsellerlister og udlånsopgørelser? Kort sagt, hvem er ophavsmanden til denne bastard af en bog? Propfuld af faglitteratur, skønlitteratur, erindringer, kunsthistorie, litteraturhistorie, landskabshistorie og ikke mindst hundredvis af fotografier af vand og land på tværs af årstidernes gang. Det er naturligvis vinderen af Læsernes Bogpris 2012, Hans Edvard Nørregård Nielsen. Som sammen med fotografen Kirsten Klein har skabt et værk, der ikke findes magen til i dansk litteratur, og som har titlen Limfjordens stemmer og steder. Avislæsere og lånerne ude på de danske folkebiblioteker, der i 5 uger har stemt via Berlingske, Danmarks Biblioteksforening og litteratursiden.dk, var aldrig i tvivl om, at bogen om Limfjorden fortjente at vinde foran de 9 andre nominerede bøger. Den førte fra start til slut. Er en bog om Limfjorden hitter så heftigt ude i det ganske land, og i den grad formår at bringe den jyske landluft ind i litteraturen igen, er delende lidt af et eventyr. For nogen måske til med en gåde. Men i virkeligheden skal man ikke længere ind til værkets undertitel Stemmer og steder for at forstå hvorfor. Dels har der i globaliseringens tidsalder vist sig en stadig større lyst blandt danskere til at vide noget om rødderne i vores kultur og natur. Dels har den rasende IT-udvikling affødt et behov hos ganske mange af os. Vi længes efter at slukke skærmen, lukke øjnene, slå ørerne ud og lytte til en fortæller, som med sit sprog og sin stemme tager os med udenfor til de særlige steder i Danmarks landskaber og Danmarks historie. Steder, der har en fortællende kraft og som gennem tiderne har været med til at definere, hvad det vil sige at være dansk. Denne 1000 sider lange Limfjordsfortælling, der om lidt høster Læsernes Bogpris 2012, er ikke så lidt af en odyssé, hvor fortælleren Hans Edvard Nørregård Nielsen i dobbeltrollen som Homer og Odysseus vender hjem til barndommens, ungdommens og manddommens kyster for at indfange Limfjordens væsen. Her voksede Hans Edvard op, og senere drev hjemfølelsen ham gang på gang tilbage. Nu er han her så igen på den sidste store mission. For at opsøge landskaber i naturen og i erindringen. Gå i fodsporene af malere og forfattere. Her forsøger han i bogen at finde den ro, der kan være i at skrive testamente. På trods af sit væsens evige uro og aldrig hvilende længsel. Med forblæste harpeører tange og Kimi Novas brændende silhuet som en slags trøje om bagbord, stævnes der i begyndelsen af bøgerne ud fra Lemvig. For fulde sejl går det øst på med skonnerten Mira gennem sunde og ind i fjorde, forbi øer, odder, byer og bredninger,
mens Hans Edvard Romer Nielsen, bøjet over diktafonen på Miras dæk, taler sig mere og mere varm. Og der gives for alvor los for sproget i det øjeblik, det gode skib i andet bind har været nede og vende i Sallingsund, og pludselig har Ithaka, Himmerlands kyst, omstyrbord. Hans Edvard Nørgaard Nielsen er en forfatter, hvis sjældent smukke sprog har uendelig mange inspirationskilder. Men ingen kilde fornemmes stærkere end Johannes V. Jensens himmerlandske digtning. Myterne ikke mindst. Nobelpristagerens myter var jo en form for kortprosa. En beretning uden intrige og pointe. Oprindeligt opstået som en krydsning mellem journalistik og poesi i de korte betragtninger, som i Jensens tid kunne udfylde tomrum i aviser og blade. Underligt statuariske beretninger om ingen verdens ting, som han sagde. Men disse småting var så til gengæld anledningen til en følelse af uendeligheden, en følelse af tidernes gang. Ikke mindst fordi disse myter ofte formede sig, som det Johannes V. kaldte for spring ind i et billede. Det er i sin essens, hvad Hans Edvard Nørgaard Nielsens og Kirsten Kleins dybt fascinerende bogværk er. En lang række af mytiske glimt, spring ind i billeder, øjeblikke i flugten, genoplevet i flugten. Stumper af fortælling, der i første bind yngler helt vildt, breder sig som et frodigt espalier i alle mulige retninger, for så i bind 2 at samles og hæve sig til et billede i fugleperspektiv af Limfjordens krop og væsen. Lad mig komme med et eksempel på et af disse spring ind i et billede, som Limfjordsbogen er så overvældende rig på. Vi befinder os i Humlum, fortællerens barndomshjem ud mod Venø, og bevæger os så via erindringen ind i fortidens isvintre. Jeg citerer. Mændene fandt lystrene frem. Dagene som ålestanger på isen var en slags legaliseret fridag, der, når der ikke var andet at bestille, drøjede maden med de fede ål, man ikke ellers beholdt for egen mund. Mændene stod ud i det hvide ødeland som små silhuetter. Lyset skiftede fra det rødlige til en mere travrig blå, mens solen sank nedad i vest, og Venø begyndte at blive væk i den farlige havtåge, som betød, at man på hjemvejen skulle passe på ikke at falde i de forladte fangsthuller, som hurtigt blev lukket af tyndt lag is. Så var raske drenge ude at lave glidebaner på isen, mens jeg selv holdt af at sidde med Ravnkærs konversationsleksikon. Citat slut. Ak ja, en drengs ensomhed i selskab med et konversationsleksikon. Også en slags glidebane. Jeg kunne nævne et andet karakteristisk spring ind i et billede. Dette bygger ikke på erindring, men på historisk viden og forestiller den jyske bevægelse af digtere og malere, der i sagens natur fylder en betragtelig del af Limfjordsbogen. I dette følgende citat ses de på baggrund af det yderst gæstfrie Borgbjerg Badehotel for 100 år siden. Bemærk venligst sproget i det følgende. Jeg mener, hvem i dansk litteraturforskning og formidling skriver længere bare til nærmelsesvis så levende og så smukt, så billedrigt, fantasifuldt og herligt fjernt fra den akademiske omklamring, der har skræmt mange potentielle læsere ud af dansk litteratur. Jeg citerer. Limfjordens skønånder var ikke uden sans for bordets glæder, og sværmede omkring det generøse sted, Borgbjerg Badehotel. Der uden at tage det så nøje med betalingen, også havde plads til en Jack London-lignende udgave af Nis Petersen, samt til den aldrende Johan Skjoldborg, da det knep ham at blive ved med at ligne den husmand, som ørker den stridende jord. Her prøvede Jeppe Aakjær under lange ture langs stranden at lægge lidt havgus ind i ruens sange.
Men hans Pegasus sparkede kuldskær bagud og ville hellere tilbage i læet ved Storruens råd. Wow, er det ikke pragtfuldt? Overalt i Limfjordsbogen er Hans Edvard Nørregård Nielsen som en omvandrende ordbog, der viser nye muligheder i det gamle danske sprog. Der tales som den mest naturlige ting i verden om indtryksømhed og åndende sommernærvær. Ligesom man som læser kan opleve og lære, hvordan man sniger sig ind i et rart menneskes fortrolighed. Ikke kun uroen, længslen, vemodet og melankolien, men også humoren ligger på spring over alt i de sproglige billeddannelser. Kors, hvor man morer sig i den bog. Hvem vil nogensinde kunne vende tilbage til dem vi, uden straks at tænke på følgende spring ind i et billede? Jeg citerer. Lemvi ligger, som om den oppe fra sine højder var rutsjet gradvist nedad imod kysten, der til gengæld med en stor og favnende bevægelse samler alt det spredte. Og sådan kunne man blive ved. Bare ikke uden at nævne fotografens tydelige, betydelige bidrag til forfatterens fortælling. Lad os derfor gentage Kirsten Kleins navn og tilføje, at hun desværre ikke kunne være blandt os i aften, fordi hun et helt andet sted i landet netop nu er ved at få overragt en kunstpris af selveste dronning Margrethe. Der er magi i Kirsten Kleins mennesketomme fotos, som hele tiden udløser en naturmystik i farver og sort-hvid, og flugter med de lange linjer og mange lag og pludselige spring i Hans Edvard Nørregård Nielsens prosa. For sådan er ikke kun en mesterlig fortællers, men også Limfjordens inderste væsen, omskifteligt, i bevægelse. Ingen ved det bedre, og ingen fanger det bedre end Kirsten Klein. Lad mig slutte med et af værkets højdepunkter, kapitlet om Tøger Larsen, der både var avisredaktør og digter ved Limfjorden. Om ham og hans daglige, provincielle omgivelser står der. Kun et fortal havde forstået, at han ragede op over de røde hustage og i sin tankes flugt havde kontakt med universet. Her er det, man bare ikke kan lade være med at tilføje, at et betragteligt antal læsere i Danmark for længst har forstået, at vor tids jyske bevægelse, enmandshæren Hans Edvard Nørregård Nielsen, også rager op over de røde hustage og i sine tankers flugt har kontakt med universet. Kære Hans Edvard, kære Kirsten Klein, hjertelig tillykke med læsernes bogpris 2012.